GOG TV præsenteres i samarbejde med Kildegård, kloakmester og entreprenør. Først og fremmest dejligt at få nogle minutter og være tilbage på banen. Det var dejligt, og jeg synes egentlig, vi kontrollerer kampen i 60 minutter. Jeg synes egentlig, det er stabilt godt for alle sammen. Nu er I slutspillets gruppevinder. Hvad betyder det for jer? Det betyder meget, at vi vinder gruppespil. Det er jo fint, så får vi jo en fordel med en ekstra indmand, hvis det bliver tre kampe i semifinalen. Og det er jo altid sjovt at vinde kampe. Det er jo det vi har lyst til. Det er det, der er sjovt. Og vi vil jo gerne holde på den her flow videre, så vi skal også vinde til søndag. Og det her med at være tilbage på banen igen, hvordan er det? Det er sjovt.